alt muligt i Danmark. Så de første to sætninger er fra Kina, og ja, jeg har læst den her op før til en anden tingning her. Det var ikke en deltagende konkurrence, det var et eller andet på et pausen rødt tema. Og det er, ja, det handler om politik. Lyse toner over grimme, grå bygninger af beton. Hvad fanden skulle det ellers være, hvis det var grimt? Drømme, der står i knaldskarp kontrast til virkeligheden. Smilende ansigter over det hele, blandt om med råb i højgravende toner. Ideologiers undertrykkende undermåleri med mod prosende proletarer. Kom så! I kom så fremad, de dogne bedst! Jeg nærmer dig min tingling hernede. Du skal slikke den, ellers får du ikke din løn. Du skal sgu ikke tro. Eller, hvad fanden var det, jeg sagde? Jo, selvfølgelig skal du tro på Gud. Ellers skal man jo ikke kontrollere det. Du skal tro på en eller anden høj, almægtig mand, som det vil sige, der er en brændende busk, som kommer ned og sender stentavler til Sinai. Og hvorfor fanden skulle jeg sende stentavler dernede, men der, og så kommer der en eller anden hvidhåret, langhåret mand, som det vil sige, ligner en eller anden hippie. En tippi, og så får den spil ned i hovedet, og så er verden sgu bundet. Men, eller jo, altså det jeg mener, det er sgu, at du, din fucking politik skal tro, du er noget, for det er du ikke. Men, ja, vi har det lidt underligt her i whiskybæltet, men ja, betondemokrater og bunderepublikaner vil begge blomme befolkningen. Betondemokrater er selvfølgelig socialdemokrater. Ingen er også socialdemokrat, så vi ved, at han kaldte sig revolutionær socialdemokrat. Bare lige for at komme med titlen. Og Stalin var den mest revolutionære socialdemokrat. Han var ligesom Helle. Han ville sgu gerne knalde lidt til højre og venstre, og så ville han sgu gerne lige få folk til arbejde 12 uger mere om året. Og ja, bare arbejde 12 minutter mere, og så bliver alt magisk. Ja, fremad din sure slave for udkendstanden. Arbejd så for fanden, så for satan, så for sanden, så for sure, så for sale, så for sale i sande. Og dejlig dårlig. Gå bygning, gå bygninger for fanden. Gå grinende gennem gamle gårdspladser, er alt sgu godt nok. Nem både fanden siger en bister bunde fra venstre. Kapitalismesvin, I skulle ikke engang bønder i skuddet. Ja, hvad er I egentlig? I hopper rundt og siger pik, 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 pik. Liste pik, penge i kassen. Og ja, for vi skulle da alle sammen på gøjser. Og nej, fandme ikke sige det på fransk fra frisk, fuld Fynbo. Er jeg fuld eller ikke fuld, det ved jeg sgu ikke. Og det siger en eller anden ting om det. Vi er alle tilfredse, men jeg snakker sgu aldrig med min nabo, for jeg vil ikke involveres. Og hvis du er imod det, så hold dog din kæft, ikke? Sagde den brokkende burgøjser. Og ja, brokkende burgøjser, fandme dejlig. Du ser godt ud. Men når man snakker politik med dem, så føles det som om, at man snakker med en dør. Og nej, jeg vil sgu ikke kritisere Venstre, fordi Venstre har fat i noget, og det har den anden fløj, og så alle har fat i noget, men ingen har fat i noget som helst, og det er sgu ligegyldigt. Alt grund til en muttede dyr, det har jeg sagt for mig, ikke? Men ja. Men ja, hvad fanden skal vi gøre her ved valget? Og kommunisme, eller hvad fanden vi vil? Pik og patter. Ja, hvad fanden? Stem! Stem, stem. Du kan i hvert fald få udført et eller andet sidste, måske i gang i fremtiden. Ja.